Det er nok der er noget der, du kan se, der er noget over mit hoved her. Der ligger noget bygning derop. Det er sådan derop. Man kan ikke huske, hvordan man kommer derhen. Man gør det dernede på en eller anden måde. Men jeg ved ikke, om vi skal til at være deroppe. Det tror jeg ikke, vi skal. Vi kan godt bare gå lidt opad, for nu er vi her. Fordi så kommer vi altså aldrig tilbage til byen. Lad os bare fortsætte. Vi skal derop på de der bjerge der på en eller anden måde her. Jeg kan bare ikke huske, hvor den vandrestige er der. Og hvor man kommer ud hen. Det gør man længere fremme. Jeg er ikke her for at spille spillet. Jeg kan ikke spille spillet jo, under min computer er ikke hurtigt nok. Jo. Så jeg er bare på at gå lidt rundt og kigge. Så når jeg nogle gange kan spille spillet, jamen så kender jeg jo kortet lidt bedre. Jo. Så har jeg jo været mange steder. Men de, altså mange af de der missioner, de er så ikke særlige. De er så meget. Og de er så virkelig lede og snakke grimt, så men altså, jeg kan godt lige spille på den måde med de biler og politijagter og sådan nogle ting. Det er jo sjovt nok, man kan stjæle de biler og lave sådan nogle vilde biljagter og ligge og køre rundt. Det er det, jeg synes, der er lidt sjovt. Nå, men der er jo GTA 5 er jo et spil med en lang handling, men der er sådan en stjernesuperhelt. Der er alt muligt, der foregår. Det er jo ikke den historie, jeg synes, der er sådan særlig god. Jeg synes, det der med bilerne er sjovt, og politijagterne, og kortet, man kan køre rundt med bilen. Altså i GTA 5 Online synes jeg, det er sjovt at samle på de biler der. Jeg er jo ligeglad med deres narkohandel og buler og sådan noget. Jeg synes, det er sjovt at køre birka i pukke, ikke? Man kan også køre kapræs. Man kan... man skal lige passe på. Nej, men GTA 5 Online, der man kan køre bilræs på mod hinanden, jo. Ikke i spillet, men i... Det går man jo ud og trigger det der på sådan nogle punkter. Går man ud af spillet. Så kører man online af forskellige billøb. Og så går man tilbage til GTA 5 Online mappet. Det er det, jeg synes, det er sjovt, at man kan køre bilræs så alt muligt. Nej, det er det, at man kan tjene de der RP-point og nogle penge. Yes, vi skal over på den anden side. Lad os prøve at komme over. Nu tager jeg lige at løbe en runde, fordi jeg skal lige kunne se trafikken. Jeg skal kunne se bilerne, som der var her. Yes, jeg kommer over her, så skal jeg løbe den anden vej.
skal jeg lidt frem, og så skal jeg lige vende rundt, så kan du se trafikken den anden vej. Sådan der. Sådan der. Nu skulle jeg ikke slippe. Jeg må ikke slippe, før jeg over det, fordi sådan standser op lige et halvt minut. Når han stopper, så stopper han der. Det kan, så kan jeg så ikke lige bare være klikker, så bevæger han sig ikke. Så jeg synes lige, vi skulle ud og have noget cola. Skal lige passe på for sidst. Der havner han altså ude på vejen. Jeg forlod ham, sådan, mens han gik. Som der, så da jeg kom tilbage, der var jeg altså ude på vejen og kørte ned af en bil. Lad os lige få noget cola, der er også de to videoer. Nej, nu er klokken 2:11, jeg skal sidde og glo her alene hele weekend, også hele næste uge og næste weekend og hele sommeren, fordi jeg er her. Til 1. juni skal jeg jo aflevere alle mine penge igen jo, til de der 7.000 kroner til lån og sådan. Det er jo hver måned, det er jo, jeg ved, det kommer jo, så skal jeg også gøre det til juli, august, september, oktober, november, december, det stopper jo ikke. Det tager jo lang tid også til januar, men jeg ved jo, jeg har betalt sidste afdrag til maj måned næste år, men der er jo så en vild år til. Så hvordan mit liv er om et år, det ved jeg jo ikke noget som helst om jo. Om jeg er, bor ind, om jeg bor her, om jeg overhovedet er i live og sådan. Så jeg synes ikke, der er nogen grund til, at jeg køber sådan en dyr gamercomputer. Det er jo sådan en ny økonomisk bombe under min økonomi, der er ødelagt i forvejen jo. Altså, hvis jeg har været på under 5.000 kroner gæld, jamen så har jeg altså bare købt en til 300. Men ikke når jeg er nærmest op på over 7.000. Jeg har ikke nogen penge tilbage til mad og sådan. Og det er jo bare på blevet flere år, det har været, som man forstår. Det er jo 7 år. Det er jo 7 år. Det er jo sådan hver måned jo. Det er 7 år til februar, så jeg forsøger jo at komme ud af det her. Det der gælder. Så nej, det står også her. 1.5.2023. Der er de der to låne færdige. Så det er det, der er så et år til. Der er mere end et år til 1. juni. Yes, lad os lige se 41% på det der. 44% nu, det er super godt, fordi så kører den stadigvæk. Yes, det er 37. Yes, lad os bare, men det er jo ikke kun GTA, det her, det er jo bare en video for i dag, fredag. Så vi ser videre på den der, ingen kender Kasper der. Nå, det er så del, skal lige have på min supertrail, hvis jeg skal putte den på min playlist. Men der er ikke nogen, der ser de her videoer her, men de ligger så på min YouTube-kanal, hvor jeg lige går, forsøger at gå øen rundt. Ja, de er i de danske videoer her, og så jeg lægger den jo som game-video. Det gør den nu altså ikke, fordi den første del her er altså kun 44%. Den er ikke engang uploadet, helt ikke færdigt.
Men nu klokken er jo 11:30, og mit dag og mit liv går jo også, mens jeg vader rundt her. Så det er også bare at lave lidt. Der er jo bare noget video for i dag her. Fredag den, jeg ved ikke hvad dag, tror jeg, 9. eller 19. eller så. Men videoen splitter igen om 9 minutter. Der sker ikke så meget her, fordi der er ikke nogen bygninger og sådan at kigge på. Så ikke bare, jeg vil ikke bare optage de næsten 2 timer i træk, fordi der er ikke noget. Jeg skal bare gå der. Jeg er ikke sådan rigtig kommet videre. Det var her omkring, jeg døde lidt længere fremme her. Det kan så være, at jeg dør igen, fordi der er en biluheld, en bil, der lige kører ind i mig der. Så, eller min computer, hvis min computer fryser, eller så finder jeg på nogen anden at lave det. Så starter det altså ikke op igen og går tilbage hertil. Hvis min computer låser om 5 minutter. Altså hvis min computer fryser om en halv time, jamen så har jeg jo så uploadet den der 101 GB game video, er jo så uploadet for games de sidste 10 timer. Lov til, så skal jeg jo til at uploade det forfra. Så det kan tage mig mange dage at få sådan nogle store, når de første er 70, 80, 90, sådan op på 100 GB. Det kan tage mig mange dage, fordi min computer crasher, så den skal så ikke crashe nærmest 24 timer. Altså det er jo så nærmest 24 timer, jeg ikke skal have problemer med min internet, eller min computer skal låse, ellers så kan jeg altså ikke nå at uploade. Nu er der ikke sådan fantastisk meget at kigge på. Det er ikke sådan, man kan gå ind og undersøge flere hundrede bygninger og sådan noget. Fordi der er jo lavet 10 år siden, der er bare sådan nogle kasser med nogle tekster på. Man kan jo ikke komme ind i husene. Der er ikke sådan så meget, for det er jo, der er jo lukket. Det er jo, altså bygninger, der er jo lukket, alle bygninger. Det er bare sådan nogle objekter med nogle tekster på. Man kan ikke komme ind i bygningerne. Så det er jo ikke sådan en stor by. Man kan gå rundt og gå ind i husene, ind i op og ned opgangen og ind i lejligheder og kigge og sådan. Det er det der mere Cyberpunk 2077 er mere sådan åbent, tror jeg, med bygninger, der virker. Man kan komme ind i og op i lejligheder. I den der Night City, så der vil jeg altså hellere være rundt. Der er også masser af video fra i det der Night City Cyberpunk, folk der bare har været rundt og kigger. Men i GTA 5 Online, der er de altså nogle rigtig, rigtig spændende biler og alle mulige sjove biler. Man kan jo sagtens bare spille GTA 5 Online, fordi man synes det er sjovt at samle på de biler og køre rundt på de biler. Og så kan man gå ud af mappet, og så kan man køre biler, alle mulige forskellige bilrace mod andre spillere online. Altså man kan også, det var derfor også at spille GTA 5, det var ikke for at spille de der, vi spiller ikke de der missioner.
Jeg gjorde det for at køre billøb og samle på biler og køre rundt i de biler. Nej, jeg tror det er her, du skal til venstre her. Det kan være, at det er den sti der. Der går det. Hvad er det, jeg tænker på? Den her sti går så til, måske, til det fyrtårn. Men der ligger altså også, men det, jeg kan ikke lige vise det, der ligger noget deroppe også. Der er sådan en forskningsstation op deroppe på toppen, det er ikke den vej, vi skal have. Men det var mange år siden, jeg er gået her, jeg kan ikke huske det. Så vi går bare en tur af de bjerge her. Det er ikke sikkert, det er den sti her. Det er bare en lavine. Det der, hvor noget, når det regner. Det er ikke sikkert, det her. Der er, som skal også lige kigge, der står her, Paleto Bay. Så det er jo ikke den sti, det er hovedvejen. Nej, det er ikke sikkert, det her vandrestien. Det er sådan en ravine til regnvand. De er også med på kortet. Nej, når det regner, så har de sådan nogle, jeg tror det er raviner, jeg ved ikke hvad det hedder, hvor regnvandet løber nedad. De er markeret på kortet som en form for veje, men der er jo ikke veje. Jeg tror ikke, det her er nogen vandresti, men vi kan bare vade lidt opad. Så går vi bare tilbage igen. Jo, der går nogen deroppe, tror jeg. Der er det så nok alligevel, for jeg kan se nogen, der går deroppe. Der ligger sådan en værstation eller sådan noget også. Så jeg kan ikke huske, hvor det er, at stien deler sig. Man kan gå op til noget, en eller anden værstation. Så man kan ikke gå på en sti hele vejen rundt nordpå. Der har også været vilde dyreproblemer. Jeg kan ikke se sigtekornet. Jeg kan altså ikke se, hvor han skyder. Jeg kan altså godt finde ud af at ramme det, men jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se, hvor han skyder. Jeg kan ikke se, hvor der kommer et dyr foran mig her. Jeg kan ikke se, hvor jeg skyder hen. Jeg kan ikke se den plet. Og min mand, han vil ikke stoppe med at gå, så udover at han bevæger. Jeg kan ikke se sigtekornet, plus min mand, han står ikke stille. Kommer der et dyr hen mod mig, så dør jeg. Altså jeg kan ikke se, hvor skyder jeg hen. Jeg ved, der er sådan en lille hvid plet. Der kan jeg se pletten her. På den der mørke baggrund. Men jeg kan ikke se den hvide plet her. På den der lys baggrund. Jeg kan godt se den hvide plet her nu. Men min mand, det er ikke mig, der går nu. Han går bare af sig selv.
Altså der kan jeg ikke se, jeg kan godt se, der skal være sådan en mørk baggrund, her kan jeg se et hvidt plet.